Det her er Suetta. Hun er 14 år gammel. Suetta og hendes familie flygtede til Danmark i 2003 fra krigen i Irak. Men da de når til Danmark, er det kun Suetta, der får asyl. Kan du huske Irak? En lille smule. I Irak levede Suetta og hendes familie under barske forhold. Jeg levede i frygt og havde svært ved at sove natten. Jeg var bange. Suetta er vokset op uden sin familie på et børnehjem. Og selvom hun har det godt, savner hun stadig sin familie. Du sagde, du havde nogle drømme. Ja. Og hvad er det, du drømmer? Jeg ser mine forældre blive taget fra mig. Det var den sidste gang, jeg så dem. Det er rigtig hårdt. I dag går Suetta i skole og er sund og rask. Jeg bor nu på et børnehjem, hvor alle er gode mod mig. Her er der ikke noget at være bange for. Hjælp Suettas familie og mange andre, der lever under dårlige forhold, så de kan blive bragt til sikkerhed i nærområderne. Jeg ønsker, at min familie har det godt. Hjælp med at gøre levevilkårene bedre, så børn som Suetta ikke vokser op uden deres familie. SMS flygtning til 1414 og støt med 100 kroner. Gør en forskel og hjælp familien med, ligesom min.